Få en unik oplevelse til din næste fest med Henny Solskin og Co. Vi giver dig masser af sjov og underholdning, trylleshows med levende dyr, spænding, fest og farver. Du kan få underholdning til alle slags fester, sommerfester, familiefester, byfester, jubilæer, runde fødselsdage, personaleevents for børn og barnlige sjæle, børnefødselsdage, ja hvor som helst der er fest. Du får en enestående oplevelse, der vil huskes længe efter. Henny Solskin tryller smilet frem og giver dig en uforglemmelig dag.